Det har en skæbne bestemt. Hvad laver jeg her? Du har været hjem. Skal vi tage et kig på det? Hej. Hej skat. Tillykke med årsdagen, skat. Det er det ikke i dag. Jo, det er. Nej, Det kan ske for enhver. det er altså i morgen. Nej, det er i dag. Så kan du først få din gave i morgen. Ej, det er bare i år. Hvor har du været henne hele dagen? Jeg har været gå. I 3 timer. Jeg kan godt det gå. Hvor gik du hen af så? Longshot. Er du så fuld igen? Nu er jeg godt klar til vores årsdag. Jeg har glædet mig hele dagen. Jeg har været ude og købe jordbær, jeg har købt vin. Og alt sammen for din skyld. Og så kommer du herhjem, og så er du fuld. Så der er overhovedet ikke pris på det, jeg gør for dig. Jo, det er jeg også ked af, men kan vi ikke tage det i morgen? Det kan du ikke bare sige. Skarpt.